Mit navn er Niels Jørgen Steffensen. Niels Jørgen, vi sidder her på Skamlingsbanken i dag i et meget smukt og solrigt vejr og kigger på den skønne natur, der er her, og de minder, der er. Kan du fortælle seerne, dem der ikke kender så meget til Skamlingsbanken, hvad går det ud på? Hvad er det her for noget? Skamlingsbanken, det er Sønderjyllands højeste bjerg, eller bakketop, på 113 meter, som ligger lige ud til Lillebælt. Og det er et historisk sted, som er erhvervet af Skamlingsbankselskabet, som blev stiftet i 1843, som købte det øverste oprindelige 7 tønder land på stedet her. Når man nu går rundt her i området, så er det jo sådan, at man oplever en hel masse mindesmærker, eller masse. Der er i hvert fald flere af dem. Og hvis man går helt op på toppen, det øverste sted, det højeste sted, som du siger i Sønderjylland, hvad mindes man der? Jamen op øverst på toppen, der står mindestøtten, som er rejst i 1863, også for sprogkampen i Sønderjylland i 1840'erne. Men støtten blev først rejst i 1863. Den består af 25 store granitsten fra Sverige, og støtten... Hvad består den af, siger du? Af 25 store granitsten, som kommer fra Sverige, som har kørt op på banken her i 1863, da den blev rejst. Hvad skyldes det, at man fik dem? Ved du noget, har du læst om det? Hvorfor skulle det lige være fra Sverige? Det ved jeg ikke, hvorfor det lige er fra Sverige, men det var åbenbart der, man kunne lave hugge sådan nogle sten ud der fra et stenbrud over i Sverige. Så det er ikke helt dansk, det hele? Det er ikke helt dansk, det hele, nej. I øvrigt er støtten lige blevet genrejst her i sidste år, i 2016, fordi at vi var bekymret for, om støtten den stod, som den skulle, om fundamentet var godt nok. Du mener ikke simpelthen cementen og så videre, der holder stenene sammen, de var gode nok dengang? Nej, men vi vidste ikke engang, om den var lavet med jern indeni, og det var vi bekymret for, om det var. Og så fik vi stenene pillet fra hinanden, støtten pillet ned, og fundamentet gået efter, lavet et nyt fundament. Og det viste sig faktisk, at det jern, det var indeni, det var totalt rustet op. Det var jern i. Så nu er der kommet ny fundament på, og ny rustfri stålarmering indeni. Og nu står stenen lige, eller støtten lige, det gjorde den ikke før. Den hældte 17 cm. Det var ligesom det skæve tårn i Pisa, at man efterhånden kunne se det måske. Det kunne man nok ikke, nej. Men i hvert fald, nu er vi trygge, fordi at, nu ved vi, at nu står et nyt fundament, og nu er det jern inde i rustfri stål, så nu kan den holde til vind og vejr. Jeg skal lige sige, når jeg kigger en gang imellem, så er det for, at du stadigvæk er i skærmen. Det er ikke, fordi jeg er ukoncentreret. Hvad var det, der gjorde, at du blev formand for? Fordi det tror jeg ikke, du fortalte om. Du er jo med i en bestyrelse her, men du er jo formand. Er du? Jeg er formand, ja. Og det har jeg været siden oktober. September måned sidste år. Altså i et halvt år. Jeg har været medlem af bestyrelsen i 9 år. Og man er kendt for at være med i bestyrelsen i mange år på stedet her. Og jeg har altid fået interesse for stedet, og har gjort det også de sidste 9 år. Og så blev jeg valgt til at skulle være den nye formand. Den forrige formand har været formand i 19 år, og har været i bestyrelsen i over 30 år. Nis, vil det sige, at du er sønderjyde? Jeg er ikke helt sønderjyde. Jeg bor i Hejls og er født i Hejls. Og Hejls ligger jo lige nøjagtigt nord for den gamle grænse fra 1864 til 1920. Så vi bor tæt på den gamle sønderjyllands grænse. Og vi mærker tydeligt sprog nede ved os, at vi taler ikke som de gør syd for den gamle grænse. Nej, for der taler de, der snakker de. Der taler de sønderjysk, eller snakker de sønderjysk, ja. Ja. Og det gør vi ikke, hvor jeg bor. Men derfor har du jo, kan vi sige, en stor interesse i det her alligevel, som du selv siger. Ja. Og hvad er det gjorde i sin tid, at du interesserede dig for historien? Det er måske nok fordi, at min tipoldefar var med til at købe stedet heroppe og stifte stedet, som de 19 mænd, der var i komiteen.
i 1843. Han kommer fra Hammeløv, vest for Haderslev. Og det er jo noget, som vi i vores familie har fået fortalt gentagne gange. Og det gør måske, at interessen den kommer den vej. Begge mine forældre kommer fra det gamle Sønderjylland oprindeligt. Deres slægt kommer der nedfra. Og det har jeg måske interessen fra. Så det vil sige, at du har sønderjyske aner, og det er der vel også andre, der har i bestyrelsen, ikke? Jo, det er det nemlig, det er. Fordi at der skal være sønderjyder i bestyrelsen. Hvad så? Skal du så ud igen? Nej, vi har jo øvrige sønderjyder i bestyrelsen. Og det er godt. Og det skal ikke helt alle bestyrelsesmedlemmer, der skal være sønderjyder, men det skal være et par stykker fra Sønderjylland. Ja. Nå, det er sådan nogle regler, I har nedfældt på papiret. Det er sådan nogle regler, der står i vedtægterne, ja. Ja. Hvad så ved siden af det her, hvad laver du så? Ja, så er jeg landmand nede i Hejls. Har et landbrug med planteavl og svineproduktion og en medarbejder ansat. Det er min hovedbeskæftigelse. Og så har jeg så et par andre små interesseting ved siden af. Blandt andet i meningsrådet i Hejls. Ja. Det lyder interessant, dit liv. Jeg må nok fortælle seerne, at der også er noget interessant i gære her på Skamlingsbanken. Jeg kan kun opfordre folk til at besøge Skamlingsbanken, fordi dem, der i hvert fald ikke har det, de får en stor oplevelse, og dem, der har været her tidligere, de ved, hvad jeg taler om, at det er et utroligt smukt område. Fordi en ting er det højeste punkt, men der er jo også andre interessante steder her på Skamlingsbanken. Er det ikke, Dennis? Jo, det kan man... Jeg tænker på de der, for eksempel talerstolen dernede. Ja, der er jo forskellige mindestøtter på Skamlingsbanken her. Der er den store støtte, og så er de forskellige mindesten rundt omkring, som har noget at gøre med sprogkampen, alle sammen i 1840'erne. Alle mindestøtterne har jeg noget med folk at gøre, som var aktive i 1840'erne. Så er talerstolen, der ligger lige til bunden her, i bunden hernede. Det er jo også, den er rejst i først i 1900'erne, også for at stedet er jo et sted, hvor man kommer og giver udtryk for sine meninger. Og det har det altid været siden 1843. Det er jo et sted, hvor det danske sprog tales. Hvad kan du fortælle lidt mere om det der med talerstolen? For en ting, nu har du fortalt om støtten deroppe, der står, og den er renoveret osv. Hvad ligger det ellers bag ved? Det er forskellige kendte personer, der har holdt taler dernede ved talerstolen, ikke? Jo, det er der. Det har jeg ikke sådan helt styr på, hvem der har været dernede, men det er i hvert fald Grundtvig. Han var jo i de første 2-3 år, der blev holdt taler heroppe, altså i sprogfesterne i 1843 og 44 og 45. Og Orla Lehmann og øvrige kendte personer dengang. Det kan jeg ikke lige fortælle mere om nu. Så her lige bag ved os, der er der også en mindesfundament, kan man sige. Hvad er det for noget? Jeg kan ikke lige huske, hvem der står der. Det klipper vi fra. Nej. Til dem, der klipper. Det klipper smart det her. Ja. Så er det noget med klokketårnet, der er lidt længere nede. Når man besøger Skamlingsbanken og går rundt her i området, så kommer man også ned til klokketårnet. Ja. Hvad går det ud på? Klokkestablen, som står nede i bunden af dalen her, det har ikke noget med Skamlingsbanken at gøre overhovedet. I øvrigt så er det to forskellige matrikelarealer. Og det står i hver deres sogn, og førhen det var det hver deres kommune, og for 5 år siden var det i hver deres amt også. Skamlingsbankeselskabet, Skamlingsbanken hørte til Sønderjyllands Amt, og klokkestablen stod i Vejle Amt. Og det har noget at gøre med, at det er til minde om de faldne i 2. verdenskrig i Region 3, som stedet mindes. Nu sidder vi her ved det, der hedder restauranten, og restauranten den er fyldt i dag, kan vi høre bagved os. Hvad lå der i grunden oprindeligt? Fordi det er ligesom om, at noget af det bygningsværk her, det er ældgammelt. Noget andet er bygget til, er det ikke korrekt?
det er fuldstændig rigtigt, ja. Oprindeligt, da man købte stedet i 1843, der var det jo ingenting. Det var det jo bare græsningsbakket areal, næringsfattig jord. Og så købte man stedet, og så holdt man fester heroppe, det besluttede man, at man ville. Og så byggede Skamlingsbankeselskabet den første pavillon i 1868. Og så nogle år senere, i 1899, byggede man så en stor sal ved siden af. Så der var to sammenhængende store lokaler. Og så i 1927 blev det første bygget om, eller næsten fuldstændig jævnet og bygget nyt igen. Og det er det, vi har lige foran os her på højre side mod nord, en pavillon mod nord. Og så i 1940, der blev den store sal, træsal, ragt ned, og der blev bygget kongesalen, som er der i dag, med murstens fundament, grundmuret. Og det er de bygninger, der står i dag. Altså, henholdsvis bygget i 1940 og 1927. Alt sammen ejet af Skamlingsbankeselskabet. Den støtte, som du sidder foran her lige nede bagved, hvad hedder den så? Det er mindestøtte om Laurits Skov. Det er den unge sønderjyder fra Sommersted, egnen. Ja. Bondemand, som var en af forkæmperne i 1843, både ved stiftelsen af Skamlingsbankeselskabet. Og det var ham, der jo tog initiativ til at holde festen for Peter J. Lorentzen, da han kom hjem fra stændeforsamlingen i efteråret 1842 og fik arrangeret den her sommerstedfest og holdt hovedtalen der. Og så var han også ham, der holdt den store tale både ved sprogfesten i 1843 og i 44 og i 45, som var øvrigt skrevet af Christian Flor, professoren fra Kiel. Du går godt ind i alt det her med historien. Kræver det virkelig det, når man sidder i sådan en bestyrelse der? Det tror jeg simpelthen ikke. Lidt, jo, der er ingen godt optagelsesprøve. Nej. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men det ligger jo naturligt, når man bliver foreslået og bliver valgt ind i Skamlingsbankeselskabet, at man har lidt interesse for stedet. Der er måske nogen, der er bedre til det ene frem for det andet, men vi søger lidt i hvert fald have en eller to, som kan noget historier. Ja. Hvor mange sidder i bestyrelsen? Vi er 7 i bestyrelsen. Hvordan er det svært at rekruttere, altså, hvis det er nogen, der ikke vil længere, eller prøver I sådan i god tid ligesom at udfrit, hvem der eventuelt kunne være den fremtidige bestyrelsesmedlem? Det gør vi helt sikkert, ja. I øvrigt er det 2, der har siddet i temmelig mange år, som går af nu her, 2 kvinder. Og begge to har nogle fortrinlige egenskaber i vores bestyrelse, og det bliver taget for bestyrelsen. Og vi har allerede fundet 2 nye, som vi satser på at skal ind. Og også hver med deres gode kvalitet til den bestyrelse, som vi har. Vi vil gerne have en bred bestyrelse, sagt på den måde, at folk har nogle nogle forskellige kvaliteter, som vi kan bruge, som vi kan give til selskabet. Det vil sige, hvis man sidder derude som seer og gerne vil med i bestyrelsen, så kan man godt glemme det. Det behøver man ikke. Nej, det skal man ikke. Man skal endelig stille op og henvende sig, hvis man har lyst til det. Hvor mange medlemmer er I sådan for en? Der er ikke noget af det her medlemmer. Nå, I har ikke decideret medlemmer, at man betaler et vist kontingent for 500 kroner? Vi kalder dem ikke medlemmer, vi kalder dem aktionærer. Der er siden 1843 cirka 5.000 aktionærer, der har købt aktier i selskabet. Og det kan man stadigvæk gøre. For 500 kroner, så får man en aktiebevis til Skamlingsbankeselskabet. 500 kroner per år? 500 kroner i alt, så er man aktionær i Skamlingsbankeselskabet. I gamle dage, der var indskuddet jo til at betale for stedet og bygningerne og sådan noget. I dag, der er det sådan set nærmest bare et støttebevis. Og det er vi meget taknemmelige for os, dem der køber støtteviser i dag. Ja. Nu har du lige været sådan lidt inde på din familie, fortid og så videre, at du har rødder fra det sønderjyske også, og det har måske været medvirken til det her. Er det sådan, at som en sagde til mig, jamen når jeg ser noget fra krigens tid, uanset om det er 1. eller 2. verdenskrig og så videre, og det med at danskerne blev dårligt behandlet, at så får man en klump i halsen, som han sagde. Kan du ikke spørge om det, når du kommer derop på Skamlingsbanken, om han også gør det?
Jo, det ved jeg ikke rigtigt, men i hvert fald så har jeg jo aldrig været inde i nærheden af noget af det her krig. Nej, det er netop det, vi andre, der ikke har været med i det. Ja. Men kan vi også have en klump i halsen? Det kan man godt, når man læser beretningerne fra dengang. Nu ikke så meget lige fra Skræmningsbangeselskabets sprogkamp, men jeg har da læst Tom Buk-Swienstis bøger om krigen i 1864, og der får man en klump i halsen, vil jeg sige. Så det kan jeg sagtens få ved at læse gode beretninger om de tider. Og jeg kan også godt fornemme, hvordan det var at være dansksindet i daværende Nordslesvig i 1840'erne. Jeg kan sagtens forestille mig det. Inden vi gik på her, der fortalte du om en episode også, hvor det var oppe i vores indgangsparti deroppe, op ved det ishus og udstillingen, som jo er i dag. At der var forskellige elementer der fra historien også, som du tydeligt kunne huske, og hvor du også var inde på noget, der er meget interessant, det er, at der skal til at ske noget her, en fuldstændig renovering af området. Kunne du fortælle seerne lidt om det? Det er Møllerfonden, der stort set er den eneste, der har støttet det indtil videre. Er det svært at få andre til at springe ud? Ja, åbenbart. Hvad er det, der skal ske her? Jamen, der skal ske meget her på Skræmningsbanken. Hovedtingen, der skal ske, hovedattraktionen, det er det nye udstillingshus, der skal laves, som tager en stor del af støtten, altså af den økonomiske støtte. Et 500 kvadratmeter stort bygning, som bliver gravet under bakken, kan man sige. Hvis man forestiller sig, at man tager en kniv og skærer et stykke af hen i græsmarken, løfter lige græsetørven op, så stopper man 500 kvadratmeter ind under, og så har man et udstillingshus med facade ud mod Lillebælt. Og på bagsiden ser man ingenting. Og hvor stor sagde du, det var? 500 kvadratmeter. Der er allerede en udstilling her i dag, som vi har været inde på, og det er lidt op ved kiosken deroppe. En lille udstilling. Men I mener, der er brug for en større? Vi mener helt sikkert, der er brug for en større. Fordi at historie, det er noget, som folk de vil høre om i dag. Der er helt anderledes interesse for historie generelt. Og vi mener, det er oplagt at få Skræmningsbankens historie bedre frem, end det har været indtil nu. Så den gamle udstillingsbygning bliver revet ned, og den nye bliver bygget. Den nuværende parkeringsplads bliver jævnet, og der bliver sået græs henover, og den gamle banke bliver reetableret igen. Og så kommer der en ny parkeringsplads syd for opkørselsvejen til Skræmningsbanken. Hegn og diger rundt omkring i området bliver renoveret og forskyndt. Alle mindestøtterne er blevet renoveret, som sagt. Mange beplantningerne bliver også renoveret. Der bliver åbnet op for nogle nye udkigspunkter her og der. Stiforløbet bliver renoveret, og der bliver lagt nye stier med ordentlig bund på. Og der bliver lavet nogle picniksteder ude i landskabet og nogle sheltersområder. Arealerne rundt omkring, som kommunen har købt, bliver hegnet ind, og der kommer kreaturer til at gå. Græsningsdyr, som skal holde området i stand, som det var for 175 år siden oprindeligt. Tak skal du have. Ja, så tak. Er det ART, I tager herop? Nej. Nå. Hvor er I fra? Vi er fra Sjælland. Nå. Det er, fordi jeg har været her som barn med mine forældre. Kan du huske det? Ja, men min far samlede på Slesvigske Frimærke. Nå, okay. Så. Og han er ikke mere? Jo. Nå. Men det var jo derfor, vi skulle herned. Nej, han med også? Nej, men vi skulle jo, da jeg var barn, skulle vi se. Ja. Det er da ret hyggeligt her. Ja. Det er smukt. Ja. Og I er også heldige med vejret, ikke? Fantastisk. Ja, og du kender historien til det? Ja, nu gør jeg. Ja. At det er et særligt dansk sted. Ja. Vi har lige siddet og læst op på historien, ja. Vi har haft printet brochurer at tage med. Ja. Og det er formanden Nis der, for hele området her. Ja, okay. Han kan I bare spørge sig råds. Han ved alt. Jeg sad og tænkte, man bliver jo lidt sådan ekstra dansindet, når man sidder og kigger på det der smukke flag og symbolet, ikke? Det var faktisk en meget god historie. Ja. De sprang den i luften, og så har man rejst den igen. Ja. Og så er den pillet ned. Og så med en ekstra stærk symbol i virkeligheden, ikke? Ja. Så har du ikke hørt det sidste, måske? Altså, vel det for halvanden år siden. Nej.
fordi at man vi var i tvivl om den der, om den om var stærk nok til at kunne modstå den hårde vind. Og det viste sig så, at da vi fik den ind, at de gamle jern støtter indeni, de var rustet op. Så den er fornyet rustfri stål indsat i. Og så er der kommet en ny fundament på nede i bunden. Okay. Ja. Det fik noget levetidsforlængelse. Og det var godt nok, at den kom ned og begyndte rejst. Det var efteråret. Ja. Da grænsen blev sat, der byttede man jo med nogle områder ude ved Løgum Kloster, ude ved Mølletønder. Ja. Og så, fordi det var dansk oprindeligt, og det skulle preusserne i hvert fald ikke have. Nej. Og så fik de det, men så skulle Danmark have noget andet i stedet for. Så fik de tilsvarende areal, og det tog man så 8 sogne her, syd for Kolding, hvor Skamlingsbanken ligger lige midt i. Så Skamlingsbanken, ja, den kom aldrig til at være med i det gamle Sønderjylland. Ja. Og grænsen ligger så 5 km syd for her ved Halsminde. Og så går den sådan en bue udenom op til Kongevognen, og så følger den Kongevognen ud vestpå. Jamen, hvornår fik vi det tilbage? 1920. Jamen, 1920? Ja. Jamen, det de skriver med, at preusser de sprang her i 1864, ja, så har de da været herop og kæmpet. Ja, men det var selvfølgelig dansk. Det var dansk her dengang. Ja, men de fik aldrig Europa så? Eller nej, det gjorde de ikke. Nej, det var sgu da helt ned i Slesvig, det var da også dansk. Ja, men fra 1864, der var det tysk jo. Ja, det var tysk. Ja, der er jo to. Hvad kaldte de Slesvig, ikke? Jo. Slesvig-Holsten. Ja. Det var jo oprindeligt danske hertugdømmer, ja. Det var det. Og nu kan du se den sten, du står og lander op. Der står 1903. Hvor har det her med at gøre? Ja, det har noget med, der er den her, det her er bare bygget op. Nå, det er det kaldes talerstolen, det her, ja. Ja, okay. Den blev det sat, det her, ja, sten her. Det er talerstolen. Det er mange kendte danskere, der har stået det. Og nu kommer Det er jo en hyggelig aften.